Der var nogle gavepiger, der mødtes i Borup. De stiftede vores vævekreds, og 2 af dem, de er stadigvæk med i kredsen. Nina og Eva, der står ude i butikken. Jeg har kun været med i 39 år. Vi startede på Osted skole i et klasselokale. Derefter kom vi til Alderslev gamle skole. Derefter blev vi flyttet tilbage til Osted, op under taget. Og der fik vi nogle dejlige lokaler, og de var så store, at vi kunne have vores væve stående. Så hver onsdag, der sad vi deroppe og vævede og havde det rigtig dejligt. Så skulle skolen lige pludselig bruge lokalerne, selvom de var for lave. Man måtte ikke være deroppe. Men de skulle altså bare lige pludselig bruge den. Så vi måtte pakke alle vores ting ned. Væve og alt, hvad der var i skabene. Og de blev så opmagasineret i 2 år. Der sad vi bare derhjemme og vævede, og vi var til møde en gang om ugen på Osted Friskole. Men så kom vi tilbage til Borup. Her fik vi nogle gode lokaler i Kulturhuset. Da kredsen var 5 år gammel, der lavede vi vores første udstilling, og derefter hver andet år, så vi har haft en del udstillinger. Vi har også haft 3 Domus Felix-dage. Jeg ved ikke, om alle ved, hvad det var, men der havde vi inviteret gæster til at komme og stille stande op, og så kunne de sælge deres ting. Det har vi haft 3 gange. Så vender vi lige. Vi har også haft mange spændende kurser, foredrag, udflugter. De husker I sikkert alle sammen, vi har haft noget, der hed bededagsferie. Og da vi havde bededagsferie, der tog vi hver år til Sverige. Og jeg siger jer, der blev købt garn. Bussen var fuldstændig fyldt op, når vi kørte hjem. Men vi havde det godt. Vi har også haft fælles ture til vævemesserne. Nu håber jeg, at I vil bruge rigtig meget tid til at se vores udstilling. Jeg synes selv, at de 2 piger har gjort et flot stykke arbejde. Og bagerst i lokalet her bag ved mig, der er der et kig tilbage i de 40 år, som I også lige skal kigge på, og der er en masse billeder, så der er rigtig meget at se på. Og så kunne jeg forestille mig, at I også trænger til en pause. Og der kan I så købe kaffe og hjemmebag ude i vores café, som er der om bagved. Og sammen med caféen, der er der også en genbrugsbutik. Og medlemmerne i vævekredsen har været med til at lave en kalender. Og det er en evighedskalender, så den kan bruges i mange, mange år. Og den kan I købe ude i vores butik herude i gangen. En stor tak til alle, der har været med til at få denne udstilling op at stå. Det har været et stort arbejde. Men jeg vil ikke nævne nogen navne, for ingen nævnt, ingen glemt. Og hvis ikke I har fået et glas, så må I skynde jer hen og få et. For så synes jeg, at vi skal skåle, og rigtig god fornøjelse. Det er lige meget glas, så jeg vil skåle med jer. Tak, Niels. Skål, og rigtig god fornøjelse. Og giver jer nu rigtig god tid. Der er meget at se på.